partierne har rokeret deres kandidater, så i gang sætter vi den sidste del af vælgermødet for i dag. Så kan vi gå over til spørgsmålsstilleren via Messenger. Det er fra Nuno Johansen Jeremiasen fra Asiat. Hej, jeg hedder Nuno Johansen Jeremiasen. Jeg er formand for SIK, Arbejderforeningen. Jeg vil gerne spørge omkring konsekvenserne af den fiskerilov, og som en konsekvens har man skal fiskerifabrikken i Asiat lukkes. Hvad skal der så være som en erstatning? Meget klart spørgsmål fra Nuno. Hvem vil gerne svare først? Akkualisere remission har markeret først. Er det sødt? Værsgo. Det er jo ikke for sjov, at vi sagde nej tak til fiskeriloven. Der er selvfølgelig mange grundlæggende ting, som vi kan være enige med. Men man rykkede en smule procenten som en undskyldning for, hvordan kan vi bede det enkelte fiskere, som er selv oplærte, til at give op. Det kan vi slet ikke acceptere, fordi jeg troede, at det selvstændige, som er med til at løfte hele samfundet, hvad skal der så som en erstatning? Så frem man ikke finder en anden løsning, fordi fiskeriloven er allerede gældende nu, den er trådt i kraft, og vi skal gøre noget ved det igennem bekendtgørelser. Og vi synes fra Atassut, at en af de initiativer gennem bekendtgørelser skal vi sikre, at det bliver stillet bedre i forhold til lovgivning. Man siger, at ressourcen er ejet af det grønlandske befolkning. Men hvorfor er det så, at det grønlandske befolkning bliver ramt af fiskeriloven? Man siger, at ressourcen skal ejes af grønlandske befolkning, men det modsatte sker nu, og det vil vi gøre op med fra Atassut. Hvem vil svare som det næste? Rutlaq har markeret. Værsgo. Fiskeriloven, da man arbejdede med den nugældende fiskerilov, så har vi altid syntes, at den ikke var god nok. Så derfor, at vi oprettede det her parti Rutlaq. Og vi ved godt, at der er nogle store virksomheder, som vil gerne benytte af udenlandsk arbejdskraft. Vi ved godt, hvem der er tale om. Men den nye fiskerilov er så dårlig, at 5 forskere sagde, at det vil ende i en katastrofe. Og fiskeriorganisationen i Maniitsoq og Qaqortoq og Maniitsoq har brændt lovgivningsudkastet ned, fordi den var så dårligt udarbejdet, og vi kommer snart til at se konsekvenserne. Så derfor mener vi, at vi skal fra bunden udarbejde en ny fiskerilov. Det samme skete for rejerfiskerne dengang, hvor der står,
at den enkelte vil få 33% af fiskeriet, og det, når der kun 5. Hvordan vi gør som en erstatning af fiskerifabrikken i Asien. Vi vil fokusere på, hvor man skal fiske indskærs, og i forhold til det, længden af fiskerifartøjen fra 0 til 9 meter og over 45 meter, hvor der vil være ubegrænsede muligheder. Hvem vil gerne svare spørgsmål? Værsgo, og det er synd. Demokrat. Tak til Nuno Johansen om den klare spørgsmål. Demokraterne var også med til at sige nej til fiskeriloven, fordi vi støttede ikke, at far og mor, der passede på deres barn og var en del af udviklingen, skulle måtte sige farvel til deres arbejde. Så derfor var vi ikke med til at sige ja. Og det skal præciseres, at hjertet af Nanortalik skal også til at lukke ned. Jeg er opvokset selv i Narsaq, en blomstrende by i Narsaq, hvor mor og far havde arbejdet, hvor der var sket, for der sker en hel masse ting i sportshallerne og i skolerne, uanset om du var direktør eller pedel. Og vi bliver nødt til at skabe den samme udvikling, som der har været. Anne Wangenham, hvordan har du forestillinger omkring Asien? Vi skal ikke alene fokusere på enkelte byer fra den centrale del. Vi skal tro på det ting, som skaber udvikling og i det enkelte af alle byer. På den måde kan vi sikre mor og far for en job, hvor der kunne være bedre rammer for det rammer og bedre sundhedsvæsen. Vi tager den næste Inuit Ataqatigiit nu. For det første, så vil vi gerne sikre, at man ikke lukker for fabrikker. Hvis vi kunne, så havde vi prøvet at gøre noget ved det gennem det politiske. Vi ændrede på fiskeriloven ved at gøre kvoterne fleksible, hvor man kan sælge sine kvoter på det rette pris. Hvis vi ikke gør noget, så sker der jo ikke noget. Hvis vi ikke ændrer på noget, så vi bliver nødt til at kunne ændre på tingene. Hvis vi ikke ændrer på tingene, så sker der heller ikke noget udvikling. Vi bliver nødt til at gøre noget nyt for at få nogle nye indtægter og ressourcer. Hvis Polar Seafood lukker deres fabrikker, skal så Royal Greenland åbne en nyt fabrik. Det er ikke formålet, at det offentlige skal åbne for fabrikker. Vi har udarbejdet politiske initiativ for at bibeholde fabrikkerne. Fordi hvis vi ikke ændrer på tingene, så udvikler priserne ikke. Så på den måde, så får fiskerne ikke flere penge, og det er det, vi har været med til at gøre om. Vi fra hele vi står til valg for at gøre noget for hele befolkningen. Det største parti vil ikke svare på spørgsmålet.
på Nunus spørgsmål, fordi de har været med til at lukke fabrikken. Men piloterne havde ellers forudset det. Man sagde ellers også, at fabrikken ville lukke, hvis man lige så snart fiskeriloven trådte i kraft. Vi fra Nalerak forestiller os efter valget, at vi vil arbejde på at ændre på fiskeriloven, efter man har foretaget undersøgelserne, og fordi det er ikke for sent at beholde fabrikken i Asiat. Længere er den ikke, fordi vi tror på, at Grønland er stærkt. Hvis vi er klar til at servicere, hvordan kan I sikre, at den kommende fabrik, som er selvstændig, vil køre videre? Eksperterne og forskerne sagde, at fabrikken vil lukke efter fiskeriloven, men vi er imod fra parti. Vi kan love for, at vi retter op på den fejltagelse, der er blevet taget. Den næste bliver Siumut. Værsgo. Tak for spørgsmålet. For det første skal vi sige fra Siumut, at det vigtigste for os, at ændringen af fiskeriloven var at gøre ressourcen ejerskabet givet over til befolkningen. Nu er det forholdene, at når fisken bliver fanget af fiskerne, og når man sælger fisken ud til andre lande, så under den her værdikæden, så er det andre lande, der får allermest gavn af det, hvor det grønlandske fiskere ikke så meget af det. Så på den måde, så vil vi gerne give det største gavn givet over til det grønlandske folk, og vi skal være stolte af, at vi er ejerne af de største selskaber, som er ejet af Grønland. Folk fra Asien skal ikke være bekymrede for deres arbejde, fordi der er indført en ny indhandlingspligt, og der al den skræmmeri, retorik er ikke gældende. Vi fra Siumut mener, at alle ressourcerne skal være til gavn for grønlandske. Siger I så, at folk fra Asien har ikke noget at være bekymret over? Ja, der har været en ny paragraf, hvor man siger, at der er en indhandlingspligt, som sikrer, at man kan beholde fabrikken, og der står, at ressourcen skal være til gavn for det grønlandske, og ikke det store selskaber udefra kommende. Spørgsmålet er nu besvaret, så vil der være yderligere nogle spørgsmål fra herfra. Næste spørgsmål stiller er Tade Lennart omkring landets økonomi. Ja, mit spørgsmål lyder: når det kan søges op for finanser, har blandt andet sagt, at de midler, der bliver delt ud, altså selve lavkagen, bliver mindre. Og hvis man ikke starter op på for eksempel råstofområdet, så har man ikke flere penge. Og vi ved også godt, at om 2030, altså om snart 5 år, så har vi behov for 1 milliard, blandt andet på grund af befolkningsudviklingen. Folk bliver ældre. De midler, det har vi ikke. Og I ved nok også, at de penge, som samfundet har absolut brug for, og man opnår ikke olieudvinding bare ved at snakke om det, og man snakker også stadig om råstofudvikling. Hvorfor har I så indgået den her Paris-aftale, hvis I samtidig vil udvinde olie?
Tak for spørgsmålet. De får mulighed for at svare nu. Hvem vil gerne svare først? Så vælger jeg bare, og vi starter fra sidste ende igen. Siumut. Jo, tak. De overskrifter, der er under behandling under det her valg, og som skal skabe bedre forhold, det er det, som vi alle sammen er enige om. Og det vigtigste, det er, at i forhold til, at vi får nogle flere midler at rutte med, det er, at vi skal finde nogle flere indtægtskilder, og også fornybare ressourcer, og dem har vi her i landet, men hvis man skal realisere dem, så er det vigtigt, at man gør det i samarbejde med andre lande. I den her valgperiode, så har Grønland samlet set gjort meget for at sikre, at vi beholder vores ressourcer. Og det har vi gjort i forbindelse med fiskeriloven og også i forbindelse med turismeloven. På verdensplan, så er det meget vigtigt, at man udvikler på internationalt samarbejde, og at man sammen med alliancelande udvikler ens økonomi. Det er nøglen i det hele. De ting, som vi skal udvikle på, hvis vi ikke udvikler det, så får vi ikke flere penge her i landet. Vivian, de her midler, som vi mangler, hvordan kommer vi til at lukke for dem, dække for dem? Hvordan får vi dem? Ja, det vigtigste, det er, at de råstoffer, som der er behov for på globalt plan, det er dem, vi har her i landet, også i forbindelse med at lave udvikling på energiområdet. For eksempel, man snakkede om, at det så ser her for lidt siden. Og derfor arbejder vi på, at man laver noget udbud, så vi har en hel masse muligheder her i landet. Og vi har nogle aftaler om, hvem vi skal gå sammen med, og det er noget, der vil være fuldstændig afgørende i forbindelse med den ren økonomiske udvikling her i landet. Tak, og den næste, der får mulighed for at svare, det er Adasut. Værsgo. Jo, tak. Man kan måske modsat side sige, at fiskeriloven modarbejder landet. Nej, hvor er det ufint. Fra deres side så har vi sagt, at hvis vi skal lave forædling, så skal vi se på fødevareområdet, som vi gerne har ville stillet forslag om at hjemtage siden 2018. Men alle de andre partier, der er med her i dag, hvor er det med deres snak om at løfte landets økonomi? Altså, hvor er det ærgerligt, at de giver afslag på sådan nogle forslag, som vi stiller? Fordi de her større partier, de tromler de mindre partiers forslag ned. Og også med hensyn til økonomi, så har vi altid fra Adasut side sagt, at økonomi, det er noget, vi skal få fra udlandet. Og jeg vil i den forbindelse gerne sige, at vi stiller os alt for små i forbindelse med turismeområdet. Vi er alt for små i forhold til at tage penge fra turisterne, når vi er ude at rejse. Altså, så kan man altid se, for eksempel når man er i Grækenland, så er der altid en masse turistafgifter osv. Er det så turister, vi skal hente penge fra? Det her med, at vi skal hente flere milliarder fra turismeområdet, det er lidt af et drømmescenarie lige nu. Men det her med at have mulighed for at arbejde, vi har for eksempel snakket om flat tax. Hvis man sænkede skatten ned til 30% og afviklede de her skattekort, og så kunne 5% gå direkte til sundhedsområdet, så vil de her virksomheder kunne køres uden problemer. Nogle vil måske gerne have 2-3 personale, men tak til Adasut. Den næste, der får mulighed for at svare, det er Rullok. Værsgo. Jeg er meget taknemmelig for, at man ikke har fået gang i råstofområdet endnu, fordi hvis der var kommet godt gang i det, så ville vi slet ikke se nogen
indtægter fra det. Jeg tror først, at det er, når vi har opnået statsdannelse, at vi skal have fokus på den slags. Man snakker om flere milliarder, men hvor skal vi få dem fra? Jeg nævnte titanium. Altså, de læssede de her titanium på skibene. Bare et læs fra det her skibe har en værdi på 7 milliarder. Så vores land burde ellers ikke mangle nogen penge overhovedet. Vi bliver millionærer alle sammen. Det er vi simpelthen nødt til at sige. Og så vil jeg også gerne lige have lov til at sige, at da man etablerede Kangerlussuaq, så kom amerikanerne for at anlægge den her landingsbane. Men de her amerikanske arbejdere, så snart de fik fri, så begyndte de at lede efter guld fra elven. Og de fik efterhånden så stor fokus på at lede efter guld, fordi de fandt guld. Så sagde deres chefer til dem, om det skal I altså ikke, I er her for et arbejde. Så der er altså meget guld i Kangerlussuaq, og vi ved jo godt, at amerikanerne, de er meget glade for at lede efter guld. De ivrige guldjægere. Jeg vil også gerne lige sige, i forbindelse, bare for seernes skyld, hvad er det for nogle 7 milliarder, du snakker om? Det her titaniumskib fra Moreusak. Altså, det blev fyldt. Det har vi billeder på. Hvorfor er der ikke andre, der siger det? Det er skidt. Jeres 2 minutter er gået, så det bliver det næste, der får mulighed for at svare. Der er ikke nogen, der er markeret, så jeg vælger. Demokraterne, værsgo. Jo, tak. Tak for dit spørgsmål, Tage. Det er meget, meget vigtigt, og jeg synes også, at det her spørgsmål, det er det, der viser bedst, at der er behov for ændring, hvis vi kigger tilbage på de sidste 4 år. Man arbejdede på en fiskerilov, hvor man endda kan sige, at man vil afskaffe erhvervet. Altså, man regner allerede med, at vi får 100 millioner færre indtægter, og så satser vi på turisme. Men så har vi lavet en lov, som gør det sværere for forskellige regioner. Altså, hvis der er nogen, der kommer, altså, der gerne vil anlægge et hotel, men ikke har mulighed for det i forskellige steder her i landet, altså hvad skal man så gøre? Vi tager op af vores egen lomme hele tiden, og det har vi gjort i de sidste 4 år, det er vi nødt til at gøre op med. Vi skal lave mere forædling i fiskeriet. Vi skal have en fiskerilov, som ikke kun går ud fra selvstyrede selskaber, således at fiskerne selv kan lave udvikling. Hvor skal man så hente de her milliarder fra? Var det 1 milliard? Den der milliard, der kommer til at mangle. Hør, vi skal lave udvikling på erhvervet, ikke omvendt. Man kan stadig hente flere penge fra fiskeriet, hvis man laver en god lov. Hvis man kigger på, man kan have fokus på kontinuerlige energiformer. Altså hvis man kigger på de her ting, så er det verdens fremtid. Og så lad os holde op med at gøre skade på hinanden hele tiden. Men lad os arbejde som et land, hvor vi arbejder for erhvervet, fordi ellers så bliver lavkagen kun mindre og mindre. Og den næste, der får mulighed for at svare, det er Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Jo, for det første, da valgkampen gik i gang, så arbejdede vi fra IA's side muligheden for at etablere et råstofvirksomhed, således at de sammen, ligesom andre værdifulde ressourcer, så kunne råstoffer, altså vi er nødt til at vende skuden om, så det bliver noget, som vi selv kører, og sammen med råstofskolen er vi nødt til at arbejde med de her ting. Bare som eksempel, så kan jeg nævne, at råstofskolen, altså den kan ikke hjælpe med anlæg af vej fra Simi til Kangerlussuaq. Og så kan jeg også omvendt sige, hvorfor er Kangerlussuaq så nedlukningstruet nu? Hvem er det, der siger, at man skal holde det åbent? Kangerlussuaq blev lukket, fordi at naalakkersuisut besluttede, at der skulle anlægges de her nye store landingsbaner. Så vores interesse, det er, at hvis man skal lukke det ned,
Altså lige nu kører vi med rigtig meget administration, og vi er nødt til at spare på administrationen. Nogle år stiger administrationen med 100 millioner om året. Vi kan ikke blive ved med at køre på den måde. Vi vil gerne arbejde sammen for at skabe forandring. Det vil jeg komme ind på senere. Med hensyn til råstoffer, så har vi aftalt med EU omkring udvikling af varer, således at råstofområdet det er et område, hvor vi er forhåbningsfulde, og det er det, som vi kommer til at arbejde videre med. Og det sidste, der får mulighed for at svare, det er Naderak. Værsgo. Vi har så meget råd, at vi har lavet obligatoriske pensionsopsparinger, og det er 700 millioner, der bliver ført ud af landet nu. Det er penge, der ikke er i omsætning her i landet. Vi har så mange penge, at vi ansatte en RG-direktør til mange millioner, og så fyrede vi vedkommende igen med en stor pengepunkt. Og nu har der valgkamp igen. De her ting, der bliver sagt, det vi meget kan sagtens være enige i. Selvfølgelig, det har vi jo stillet forslag om allerede, men det var der noget, der ikke er opbakning om blandt de daværende, når det gør søgt. Så mindre administration, det har vi stillet klare forslag om, og jeg ved også godt, at andre medlemmer af oppositionen har stillet samme forslag. Der er en fiskerilov, måske skal man kalde det en anti-fiskerilov. Den her kan vi allerede se konsekvenserne af, således at endda, at man er nødt til at arbejde for at undgå, at loven træder i kraft, fordi de ikke vil vise konsekvenserne efter valgkampen. Altså, hvor langt er vi ikke nået? Vi har ellers råd, men hvad er det, vi bruger vores midler til? Og det kan man ikke komme udenom i næste valgperiode, at der er man nødt til at realisere, at finansloven, som ikke bliver finansieret, som man nu laver skræmmetaktikker om, som vi allerede har vist fra partiet Naderak, hvor vi hvert år har store overskud via finansloven. Hvis der virkelig er vilje til forandring, så vil vi gerne arbejde sammen om det, fordi dem, der leder her i landet, de er nødt til at lave forandring. I må have et godt valg. Ja, og så er den sidste spørgsmålsstiller, som stiller sit spørgsmål. Frederik, værsgo. Den næste kommer. Ja. Jonsen, vedrørende erhverv. Jeg har et spørgsmål mere rettet mod Pelle Broberg, men der andre partier må også meget gerne besvare. Men hvad er det, du mener med endnu et folkeregistret, hvor der er så mange udfordringer med racisme, og det er som om, at du langsomt trækker det forslag tilbage. Det er som om, at når valget står nært, at du har trukket langsomt tilbage. Jeg tager dig, Pelle Broberg. Men så forventer jeg, at det kun mig, at der kan, fordi jeg ved, at det vil angribe mig fra alle vinkler. Men hvis I havde forstået, hvad det gik ud på, det er for at beskytte det grønlandske folk. IA og Siumut har været et spidsen om at beskytte menneskerettigheder, hvor det også står i selvstyreloven. Flertal demokraterne, Naderak og Siumut, som er kørt videre fra da vi var i koalitionen. Dengang, dem der kunne forstå, hvad det gik ud på, da vi besluttede dengang, at vi godkendte selvstyreloven, så skal det forstås på den måde. Mine forklaringer jeg kan jo ikke sikre, hvordan I forstår mine forklaringer, men hvad der står i selvstyreloven, kan jeg kun alene henvise til. Jeg kan ikke bede jer om at læse dem, men jeg vil forklare det på den måde. Det grønlandske folk. Det er det, den er defineret i selvstyreloven, men den bliver ikke effektueret. Men nu går man
alene efter den her dansk borgerskab. Men jeg har så foreslået, at vi skal ligesom efterligne, hvad der står i menneskerettighedskonventionerne. Men du må gerne besvare kort. Har du så trukket den tilbage? Nej. Men vi har nævnt det meget klart at, til medierne, at man skal læse, hvad det der står. Så på den måde, så kan de forstå det. Så vil vi også give de andre partier til at svare. Værsgo. AIP'er og rejefiskerne, som bliver frataget af deres ejendele. FN's internationale domstole i Holland har besluttet, at vi ikke længere er oprindelige folk. Selvom vi er dansk borgerskab, men vi får altid den her koloniherrebehandling. Men vi vil derimod sige, at parti Rutlaks ønske er, at når vi opnår når vi danner os et stat, skal man respektere alle dem og ikke forskelsbehandler på race eller identitet eller overbevisning. Hvordan forstår I, at man er grønlænder? Men hvis man tester på DNA, så er jeg europæer, og jeg kommer derfra. Men hvis vi så fjerner den og kigger på og respekterer FN's konvention, og hvis vi danner os et stat, så skal vi selvfølgelig hjælpe hinanden, uanset farvehud, alder, og hvordan man ser ud, og hvilken øjenfarve man har. Så derfor respekterer vi FN's regler, bestemmelser. Og desuden, vi har også hørt i diskussionerne, at Naleraq siger, at det handler om ansigtet. Men hvad med dem, der bliver født her i Grønland og har danske forældre? Det er ligesom, at man sætter et stjerne på brystet. Det kan man ikke komme tilbage til. Det er en tilbagegang i menneskerettigheder. Det vil gøre alt for ondt for dem, der har arbejdet i deres liv. Hvis vi bare siger til dem, at det bare skal ud, hvordan kan vi overhovedet tænke på denne måde? Hvis vi kigger på andre inuit i Canada og USA, oprindelige folk, vi er rollemodeller for dem. Hvorfor kan vi ikke fokusere på dem? Fordi det er meget super glad for os. For de inuiter og andre folk på den anden side har kæmpet så meget for deres rettigheder. Og det vil vi være stolt over. Og dengang, da vi skrev under tilbage i 2009 i selvstyreloven, så fik vi det allerbedste vilkår som oprindelige folk. Som vi er også det eneste, som er reelt i overtal som oprindelige folk. Selvfølgelig skal vi være stolte over det. Vores blod er selvfølgelig indblandet med europæiske, men jeg er stolt over mit eget identitet og kultur, og jeg er stolt over, jeg snakker til
spiser som grønlænder, og jeg snakker grønlandsk til mine børn. Vi har Siumut som det næste. Værsgo. Vi skal som det vigtigste fatsætte, at det vigtigste opnåelse, vi har fået gennem selvstyreloven, det er at menneskerettigheder og retten til at kunne bestemme statsdannelse og selvstændighed. Og der er unægtelige beviser og svar til vores fremtid, der hvor uanset hvilken forfædre eller forældre du har, så har du som en borger i Grønland rettighed til at kunne medbestemme i det. Men nu er det også meget vigtigt, fordi vi er ikke så mange her i landet, uanset hvor meget man tjener, hvilket erhverv man har, så er det vigtigt, at vi har brug for alle og enhver til at samarbejde med. Og det er en af de største prioriteter, vi har, og identitet, vi har i Siumut. Og selvfølgelig skal vi huske, at det lovgivningsarbejde, vi arbejder på, og det skal vi selvfølgelig fortsætte med for at beskytte hele folket. Og i forhold til skal det forstås på den måde, at man ikke skal arbejde med en inuitregister og beslutte, hvem der er grønlændere. Men det er jo ikke en politisk sag. Man kan ikke drøfte i politikken, hvem der har dannet par med hvem og har fået børn med. Det er ikke noget politik. Demokraterne, værsgo. Lige så snart vi når emnet her, og tusind tak for spørgsmålet, så berører det en masse følelser. Hvis man kigger på mig selv, så er jeg lyshåret, blåøjet. Min formand, han har en grønlandsk mor og en dansk far, ligesom mig. Så retten til at bestemme eller afstemme til at stemme, skal man så fratage os retten til det? Det duer jo ikke. Lad os inkludere i stedet for ekskludere. Lad os lave lovgivning, der inkluderer. Alt andet gør os kun fattigere. Vi skal huske, hvad vores forfædre har gjort for at sikre, at vi kunne være her. Fordi det var jo diverse og har fået mangfoldighed. Lad os få det her emne samle os i stedet for at ekskludere det andre. Lad os danne politiske rammer, som samler os. Fordi jeg kan godt forstå, hvornår får det grønlandske beskyttelse for hvordan sikrer vi rettighed? Vi skal jo sikre, at vi udarbejder lovgivning, som er inkluderende. Vi skal huske, at vi har tusindvis udefrakommende arbejdskraft, som arbejder hver dag hårdt i sundhedsvæsenet. Og hvis vi siger, at det ikke har ret til at medbestemme, så bliver det skrækket og forsvinder. Nu er der ret til ærligt tak for vigtige spørgsmål. Vi fra Siumut finder det meget vigtigt, at vi, dem der bor her i landet, at vi skal gå udgangspunkt i os selv. Vi skal danne rammer i udgangspunkt på os selv, uanset hvor vi kommer fra. Vi siger velkommen, vi inkluderer det andre. Vi er venlige, vi har også nogle krav, og det skal vi også have til at danne rammer, som er til gavn for os alle sammen. Og alt det i forhold til selvforsørgelse og sundhedsvæsenet, og uanset hvad det handler om i lovgivning, uanset om det er uddannelse. Og vi
arbejder på, at alt disse arbejde skal være et udgangspunkt for os selv. Vi bliver nødt til at kunne presse os selv, så vi står samlet for dig og for mig og for vores fremtid. For os. Vi skal alle sammen samarbejde om det. Jeg har ikke engang brug for det spørgsmål, fordi jeg er grønlænder, du er også grønlænder. Vi er globale borgere. Vi skal også sige velkommen til alle mulige fra verdensdele, så vi kan samarbejde og udvikle os. Så jeg holder den her, fordi vi skal holde sammen. Nu kan partierne mulighed for at give et minut afsluttende bemærkninger. Vi startede første gang herfra, så starter vi på den anden side. Siumut starter, værsgo. Et minut. Kære vælgere og jer, der er mødt op her, tak for en dejlig og livlig aften. Vores land kører i retning mod statsdannelse, men man skal ikke skabe splid omkring den overskrift. Det er noget, der skal skabe fællesskab, og det er den ånd, vi vil arbejde ud fra i Siumut, og det er det, vi rækker hånden ud med. I Siumut, der skal man regne med, at vi vil være med til at løfte og ikke løbe fra ansvaret. Det er ikke på sin plads at løbe fra ansvaret. Hvis man skal tage politisk ansvar, så er vi alle sammen nødt til at arbejde sammen og løfte i flok og huske på, at Siumut, det er, at vi alle løfter i flok, så når vi hurtigere frem. Kom nu, grønlændere. Vis, at vi er et folk. Tak, fordi I kom frem til salen her i aften, og I må have et godt valg. Tak, og det næste bliver Naleraq. Værsgo. Kære vælgere, grønlændere først. Vi kan godt. Fra Naleraqs side står vi ikke tilbage for at beskytte grønlænderne, for det er her i landet. Hvis vi ikke bliver beskyttet her, i hvilket land får vi så beskyttelse? Fra Naleraqs side, så går vi ud fra lovgivning og ikke følelser. Men vi kan argumentere for, hvorfor vi skal være sammen om forskellige lovgivning, fordi vi kan have meget forskellige følelsesmæssige udgangspunkter. Men det, der er fælles for os alle sammen, er, at vi elsker det her land, og det er et land, hvor vi skal være sammen og fælles. Og det er det, vi vil arbejde fuldt for fra Naleraqs side, og vi håber, at i afslutningen af den her valgperiode, at I også husker, at det er jer, der bestemmer, hvad der sker de næstkommende år. I må have et godt valg. Og det næste bliver Rutlaq. Værsgo. Vores forgængere, som har efterladt os det her land. Lad os få dem tilbage på papir og blive en stat. Vi har fået frataget vores papirer, og det er vist nok kapitel 7, paragraf 7 i selvstyreloven, hvor der står, at det grønlandske ord er det officielle sprog i Grønland, og også lad os også opnå ansvar for hele vores farvand. Vores søfarende folk, vores besætningsmedlemmer på trawlerne, de har ondt. Det er Færøerne, som er kaptajner alle sammen på de grønlandske trawlere, og de oplever meget dårlige forhold. Derfor er det begyndt at gå på land, og det er vi nødt til at rette op på allerhurtigst. Tak til Rutlaq. Og så er det Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Jo, tak. Kære vælgere, det er forståeligt, at vi alle sammen har forskellige ting, som vi gerne vil udvikle på.
Men der er ingen tvivl om, at alle vi i det grønlandske vil arbejde for det grønlandske samfund. En valgkamp handler ikke kun om politik. Det handler om mennesker. Visioner, drømme, forhåbninger. Det er vigtigt, at vi lytter til dem. Uanset hvad vi drøfter, så er det vigtigt at huske på, at vi alle sammen er sammenhørige, og at vi alle sammen i medbestemmelsens navn er nødt til at trække for. Husk, at du via dit valg er med til at formgive vores fremtid. Jeg ønsker jer et godt valg, og tak. Og det næste er Adasut, værsgo. Et nyt Adasut. Et nyt folkefærd. Der har aldrig været så mange unge, der stiller op til land for Adasut. Det er Grønlands fremtid, hvor efterkommere skal arve det land, som vi opbygger, fordi der kommer større interesse fra de unges side. Særligt for de unge, der gerne vil arbejde for deres land. Desværre er det nu sådan, at vi er alt for dygtige til at søge forhindringer. Vi burde lede efter muligheder. Man snakker altid om de fine forhåbninger, men man opnår ikke altid fine resultater, og dermed vil jeg gerne sige, og det er det, som Adasut står for. Tak. Og så går vi videre til det næste. Det er Demokraterne. Værsgo. Jo, tak. Vores forgængere har forberedt os noget meget flot, og det er vores ansvar og pligt at udvikle det videre, således at vores efterkommere får et endnu bedre land. Derfor er vi nødt til at lave forandringer. Den måde, som det er kørt på i de sidste 40 år, det kører vi stadig med. Det er rustet helt fast. Vi er nødt til at gøre det bedre, hvis vi skal lave udvikling. Det er nødt til at være et bedre land at leve i, uanset om man er en familie, eller man er en alderspensionist. Vi har fået nok af den måde, det kører på, og vi står klar til at stå med hele ansvaret. Så giv os muligheden for at lave forandringer, og så vil vi gå fuldt ud på det, for at opnå et land, der er bedre at leve i. Et land, der giver bedre vilkår for dets borgere. Husk os den 11. marts, og tusind tak for i aften. Og dermed er vi nu færdige med vores udsendelse fra Sisimiut. Kære lyttere, kære seere og ikke mindst kandidaterne, tusind tak for i aften.